Hej Mariette. Hvor er jeg? Du er i et trygt kammer. Du kommer aldrig nogensinde ud. Jeg fatter ikke, hvorfor du ikke tager resten af din sygeorlov. Det er fint, nej. Jeg har det faktisk godt med at komme tilbage. Jeg kan ikke sende dig tilbage til drabsafdelingen. Og det ved du også godt, der er ingen, der gider arbejde sammen med. Det er kun min beslutning. Justitsministeriet har givet sådan lidt penge til at åbne en ny afdeling. Afdeling Q. Arbejdet består i at gennemlæse henlagte sager fra de sidste 20 år. Du brokker dig altid over de andres arbejde. Det må sgu lige være noget for dig. Du får tilknyttet en assistent. Hej, Assad. Se til, når du ved, hvad for nogen sag du vil starte med, så. Mariette Lynggaard, kan du huske hende? Ung, smuk. Ikke? Kom ud for den færge der. Slut, færdig. Vil du slæve din hjerneskadede lillebror ombord på en færge, hvis du havde tænkt dig at hoppe ud? Jeg har ikke nogen hjerneskade, lillebror. Nej. Hvad fanden laver du overhovedet med den sag? Den er lukket. Du begik selvmord. Hvis jeg bliver myrdet, vil du så ikke love mig, at du ikke tager den sag? Mariette var sammen med en mand på en eller anden kongres i Sverige. Vi skal finde ud af, hvem der deltog. Luk Mariette Lynggaard-sagen nu og skriv 2 siders rapport. Mariette, har du lyst til at se, hvem jeg er? Har du fundet ud af, hvorfor du er her?